Hej og velkommen til denne video. I dag der skal vi skifte forhjulsleje, venstre forhjulsleje på denne Aventis. Ja, det må vi se hvordan det går. Der er godt med slør i, så vi går i gang. Men der er, så om igen kan man høre det, der er godt med slør i den. Altså et lille trick. Der er nogen, der ikke vil gerne slå på det, men så får man ødelagt gevindet. Det er også meget bedre at slå på den. Bum, så hopper den lige ud. Så det er jo dejligt nemt. Så mangler vi bolden det op, ledningen og finde stikket til ABS-føleren, fordi den kommer ikke af der, ikke uden at gå i stykker i hvert fald. Og så tager vi og så skruer vi bærekuglen med af, så vi har den med over, når vi presser. Det tror jeg ikke vi har noget imod, fordi den ser heller ikke så god ud. Så hvis vi får pillet den af, så er det ikke sikkert, at den overlever. Så det bliver sådan. Hvad størrelse det er. I hvert fald ikke den der. Det er, kan det være. Den er ikke så stor, det den her. Det var det. Det var så en 30'er i 12-kant. Så vi kan tage den på den her. Så har vi herligheden her. Og så sidder der noget låsring heromme, man skal have ud. Vi starter lige med at narret af. Ja, og min presse ikke har plads til, at den kan komme imellem. Så bliver det sådan lidt spændende opklodsning her. Bare for starte af med at komme på den her. Så vi har den.
skal vi bare have pillet ringen ud af ringen og så presse den vej. Så kom den. Lige et leje mere til samlingen. Jeg skal også se, at der var godt rusten indeni. Ja. Så er den kommet ud. Så er alt det farlige måde at presse på færdigt. Den anden, det er bare sådan der, og så bruger det nye leje. Ja. Har vi det nye leje her. Så er det første og det bedste det samme diameter. Og det samme højde. Så kan det ikke gå igen. Så kan det ikke gå igen. Og så er den klar til at blive monteret i det nye leje derovre.
Ja. Jamen, tak for den gang. Så må I jo skrive, hvis I synes, jeg har gjort noget forkert, eller har glemt noget. Men lige umiddelbart, så er jeg selv ret tilfreds. Nu skal jeg da bare lige prøvekøres, og så afleveres.